I Bramming i dag, der skete skader for op imod 25 millioner kroner, da ilden tog fat i Bramming Plastindustri. En af Bramming Plastindustris fabrikker stod denne morgen i flammer. Branden blev opdaget klokken 5:45. Da vi landede herude lidt i 6 i morges, der var taget brand igennem på den store bygning der. Det er meget sørgeligt. Det er det. Det er 5 års arbejde, som er gået op i røg. Bramming Plastindustri har 4 fabrikker i byen. Det er virksomhedens støberi, der er brændt. Ingen kender årsagen til branden endnu. Direktøren selv er meget overrasket over, at det overhovedet kunne ske. John Felt vurderer, der er sket skader for mellem 20 og 25 millioner kroner. Ingen medarbejder var på arbejde, da branden brød ud. Dramatikken skete under selve slukningen. Ja, vi havde en højdykkerholdende, der var på slukket på den bygning der. Og så væltede en gavl, og de blev presset ud over kanten. Og der landede han forkert på den ene ben. Så han er lige fornede at blive undersøgt. Trods branden er hverken virksomhedens eller medarbejdernes fremtid i fare. Nu gælder det bare om at se fremad. Det var ikke fantasy, men flydende metadon, der var i det syltetøjsglas, som en ung mand drak af, inden han døde. Den 24-årige blev fundet død her i sin lejlighed på Jernbanegade i Bramming. Aftenen før havde han indtaget et ukendt flydende stof, der nu er blevet analyseret. Retskemikerne har fundet ud af, at det er metadon i flydende form, der var i glasset. Hvor farligt er metadon? Metadon det er et yderst farligt præparat. Det er ligesom heroin og morfin. Dødsfaldet har rystet Bramming, men det kommer ikke bag på folk, at der er mange stoffer i omløb. Den 24-årige kammerat havde også drukket af stoffet, men han blev dårligere kastet op, og det har muligvis reddet hans liv. Det er rart at se, at vi på årets første finansiering igen passerer de 60 gæster. Jeg kan sige, at jeg har været til en del finansieringer rundt omkring på museerne her i Amtet, og jeg har ikke oplevet, at der er så stor en opbakning på en finansiering, som der er på Bramming. Der er noget med små museer åbner. I dag ved jeg, at når man siger Vejen Mose, så siger man også Svend Volden Larsen. Svend Volden. Der står ikke det vores... Den ene af vores kunstnere, den anden, er kommet endnu. Sjældent har så begrænset et område været så tæt knyttet til en bestemt kunstner, som netop Vejen Mose. Jeg ved ikke, om I kender Mosen. Den ligger vest, nordvest for Vejen, vil jeg sige det, cirka. Nord for Esbens Skov, som er lidt. Men det er altså Vejen, Gammelby, Esbens Mose, som så absolut har været Svend Volden Larsens foretrukne motiv, ikke mindst om vinteren. Hans slægt har i flere generationer boet på en gård tæt på mosen, og han har siden han var knægt hjulpet forældrene med at grave tørv i mosen. Jeg har læst nogle af anmeldelserne omkring Svends tidligere udstillinger, og der var en anmelder, der skrev under overskriften, han maler mosens ekko. Der beskrev han hans kunst på følgende måde. Med sin pensel fastholder Svend Volden Larsen mosens sprøde frostlinje ved vintertide, zoomer tæt på snekostandernes farvespil ved solnedgang og mejsler fornemmelsen af selve tørvejorden frem med farver lag på lag. Niels Peter Buhl Nielsen er jo ikke så ung, men heller ikke så gammel som mig og Svend.
Han er årgang 1959 og esbergenser. Han er udstillet overalt i Danmark og i Stockholm og i Paris og i Düsseldorf. Han er med i skulpturparken i Billund, og der vil jeg sige, at dette års skulpturer på Stensymposiet kommer også til at stå i en skulpturpark. Et eller andet sted, som byrådet vil tage. Han er også med i, han har udsmykket seminariet i Ribe, og han har repræsenteret på Esbjerg Kunstmuseum. I dag er Niels Peter Bruun Nielsen ikke sammen med Erik Ville Christiansen, men sammen med Svend Holm Larsen. Og jeg vil gerne byde jer begge to velkommen. Jeg vil lige sige rent praktisk, at I er velkommen til at gå ud og tage et glas rødvin i nyerne. Herinde må der ikke ryges, det må du godt derude. Endnu en gang, velkommen alle sammen. Tak fordi I kom så omme. Ja, det ved jeg sådan set heller ikke, og dog så ved jeg det selvfølgelig alligevel. Det var nok været meningen, at jeg skulle være gartner, fordi min far han havde jo gartneri, og det var da også i mange år meningen, at det skulle jeg. Men så fandt jeg ud af, at der var en forfærdelig masse andre ting, jeg godt kunne tænke mig. Jeg kunne tænke mig at blive fotograf, jeg kunne tænke mig at blive journalist, ingeniør, jeg kunne tænke mig at blive mekaniker, jamen der var faktisk ikke den ting, jeg ikke kunne. Og så spekulerede jeg på, hvordan klarer man nu alt det på én gang? Og så har jeg fundet ud af, at hvis nu bliver skolelærer, de kan jo lidt af hvert og ingenting, som det siges. Så
Det var måske en god idé at blive skolelærer. Ej, jeg skal også lige sige, at jeg var spejderleder i nogle år, selvom jeg ikke var mere end 17 år dengang. Og det er jeg egentlig været glad for. Jeg tænkte, jamen, det at være lærer, det er jo sådan en slags spejderleder, bare med at få løn for os. Du må have oplevet en hel del udvikling eller forandring, fra du begyndte som lærer til du blev inspektør i de der 20 år. Ja, det skal jeg love for. Da jeg kom herop i 1956, der var skolen, det var A-skolen. Men et dejligt sted at være med vældig gode kolleger, da man kom herop. Det var jo ret stor skolen. Jeg blev lærer nummer 13 her på skolen. Men der var sådan set masser af elever, og der var flere i klasserne dengang. Der har været imellem 400-500 elever heroppe. Og vi var jo samtidig 233 elever i klasserne. Men det gik jo fint nok. Så nu ringer telefonen. Bakkevand Skole, Knud Jensen. Ja, det er jo lidt af hverdagen at besvare telefonen. Men lad os tage et kig ind ved siden af og hilse på Birgitte og Sisse. Ja, det er fint. Tak, tak. Så allerede det første år, jeg var her, der gik man så i gang med at bygge. Og det, man byggede der, det var så 1957. Det var den bygning, der nu ligger på tværs imellem de to skolegårde. Der var der gymnastiksal i, og så er der lægeværelse. Nu dengang, der var det faktisk første og anden klasse. Som du sagde, begyndte i A-skolen. Du må have været med til et voldsom udvidelse også. Jamen, det har jeg også. Nye bygninger. Altså, jeg var jo helt ny lærer dengang, så det jeg snakkede om lige nu, det har jeg ikke været med til. Anden jeg har selvfølgelig set at være med til rejsegild og sådan noget. I begyndelsen af 60'erne, der blev der alt for lidt plads over i A-skolen, og bygningen var ved at være temmelig nedslidte. Og så besluttede kommunalbestyrelsen, at der skulle bygges en helt ny skole. Det er den, der så i dag er B- og C-skolen. Og så var det meningen, at der skulle en bulldozer sættes på A-skolen. Men det blev det aldrig, og det kan vi da kun være glade for i dag, for dels er det jo en køn bygning, og dels så kunne vi slet ikke have været der i dag. Ja, 20 år som lærer. Hvorfor inspektør? Jamen, det var da fordi, jeg kunne have lyst til så mange andre ting, som jeg allerede sagde før. Det der med at være leder, det har jeg altid haft lyst til at administrere, det har jeg også altid haft lyst til. Så da stillingen blev ledet der, og det var egentlig ikke 20 år, fordi der gik kun 14 år, så døde vores viceinspektør lige pludselig. Han faldt ganske simpelthen død om. Og så blev jeg viceinspektør, og det var jeg så i 5-6 år. Og da så stillingen blev ledet som skolen, så søgte jeg den og fik den. Og det har jeg aldrig nogensinde fortrudt. Skolelov og forskellige ting omkring undervisningen, det må have ændret sig meget også i de sidste absolut 28 år. Ja, jeg startede jo i 1956 under det, der hedder 1937-loven. Det var dengang, man havde mellemskole, og så er der kommet folkeskolelov siden. Den første store revolution, jeg var med til, det var i 1958, der afskaffede man jo mellemskolen. Og i stedet for så indførte man en 3-årig realskole. Det næste, der skete, det var jo så i 1976, der afskaffede man så den nye realskole, og i stedet for så indførte man begyndelsen til enhedsskolen, det vil sige, at eleverne fortsatte i den klasse, de kommer ind, helt til de går ud af skolen. Så kom vi op i 1993, jamen så tog man skridtet fuldt ud og indførte enhedsskolen. Og det er den, som vi kender i dag. Og så det sidste nye, der kommer, det er jo skoleloven, der blev lavet der i 2002, som jo måske nok kun var en revision, men alligevel, der er kommet mange nye ting ind. Kan du ikke fortælle et par ting, dårlige oplevelser eller gode oplevelser fra hele din skoletid? Ja. Nu havde du jo sådan set givet mig spørgsmålet på forhånd, så jeg lige kunne tænke lidt over, og jeg kan ganske simpelthen ikke finde nogen dårlige oplevelser. Der er altså ikke nogen, der er ved at snakke om. Der har selvfølgelig altid været lidt småt ting hister her, men altså, der er ingen ting, hvor man ærger sig over. Gode ting, det er straks meget bedre, og der kan man jo selvfølgelig diskutere, hvad skal man fremhæve af gode ting? Skal det være i undervisningen, eller skal det være oplevelser osv.? Skal vi tage de mere festlige, så nogle af de ting, der står allermest for mig, det er jo skolens 5 år.